Na, ja, yeah. Wie ist er gegangen gegen? Jeg står lige midt i alt det der crafting shit der. Vi skal godt nok have lavet mange ting og sager. Vi begynder at være rimelig low på stort set alt. Men forhåbentligvis hjælper det. Åh, mit headset. Jeg begynder at få den her op i gear og begynder at komme i gang med det. Den må jeg åbenbart ikke samle op. Hvor meget er den her bagud? Den er sygt meget bagud. Så lige vi gør sådan her. Yes. Altså vi er jo oppe på 40 nu, hvilket er cirka 20 mere end vi var i starten. Men det der er problemet, det er den her som ikke er hurtig nok. Så det vi skal, det er faktisk at have lavet nogle overclockers. Overclockers, dem laver vi om lidt. Jeg ligger med at lave det der corridor. Vi har ikke... jo, det har vi da. To af dem der. Oh. Så skal vi have dem i sten. Hvilket gør, vi skal bruge 8 mere. Vi skal bruge 8 jern mere. Og se, jern det er nok det, vi er mest low på lige nu. Så burde det her faktisk være nok til, at vi kunne... Okay, vi skal bruge her meget guld, kommer jeg lige tænke om. Vi har ikke guld nok til at kunne gøre det her færdigt. Fordi det jeg først gik efter, det var at lave diamond gears. Jeg har lige lavet diamond pickaxen. Quarry? Ej, I skal bruge så meget. Ej, god man. Okay, vi skal bruge 8 guld mere. Skal jeg altså mindst have en i overskud. Vi har 7 af dem. 7, 14, 21, vi skal bruge 21. Vi skal faktisk bare bruge 14. Sådan der. Kaste det over i. Først kun 7 mere. Sådan der. Yes. Det begynder at hjælpe lidt på det. Med, sådan der. Super. Og så skal vi bruge en hel masse jern. Okay, jeg lige tror, vi må kondense os en lille smule til. Jeg går også lige op og henter 10. Og det er det, der er fedt. Det er, at den laver så meget af det her shit her. Altså, det er helt galt. Okay, jeg sagde 10. Sådan der. Fordi 10 af dem her. Har jeg konsens? Nå. Og se, vi fik 41 af dem der. Bare ved at bruge 6 af de der små dimse der. Det er altså... Det giver alligevel en pæn meget, synes jeg. Sådan der. Sådan. Og hvis I ikke helt kan nå at følge med i, hvor meget jeg craft, eller hvad jeg crafter og sådan noget, så... Ja. Det er ikke så vigtigt, det jeg crafter lige nu. Jeg skal bruge 3 af dem. Så jeg skal faktisk have 5. Nej, vi skal på sten først. Ej, det havde jeg glemt. Træls. God. Hvorfor Nå, ja, det er ikke. Sten. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Og så skal vi bare lave helt meget af jern. Tosik. Hey Luke. Jeg ligger med at optage ticket. Så du kommer lige med på en... Jeg ved ikke hvor lang tid optage, hvor meget vi mangler. Vi mangler 15 minutter. Ja. Ja. Hvor mangler 15 minutter? Ja, fordi vi har optaget 5 minutter. Eller jeg har. Ja, okay. Jeg er i gang med at bygge et quarry. Oh, nice. Det er rimelig nice. Så mangler jeg en redstone. Så hvis jeg har stået og lavet de der åndssvage diamant gear og guld og alt muligt, og så bare en fucking redstone. Tror du ikke? Nej. Ja,
Så kom bøjsen der, var. Så har vi en Crowley. Nice. Så bare det der med at få det til at virke. Oh god. Jeg kan faktisk ikke huske, om det er, at crawl virker. Altså, jeg ved ikke, at man kan få det til at køre på strøm, men det kræver her meget. Så, den gemmer vi lige indtil videre. Kan man få det til at køre på engines? Jo, de der coal engines der, det tror jeg. Jo, ja. Ej, hold. Sådan der. Oh, god. Dog. Hvad fint mangler vi? Vi har fundet noget jern. Hey, var det så ikke noget med, at vi var nødt til det her? Har vi... Ding, ding, ding. Dinky donk. Og så burde vi få lavet generators. Yes, 7 generators. Dejligt. Det er 21, så vi skal faktisk have en masse af de 2 stykker guld. Det skal du faktisk. Ja, det skal jeg faktisk. Altså, det går både godt, godt og dårligt. Vi er i gang med episode 12-13 stykker. Det er nok nærmere 14, tror jeg. Jeg kan ikke finde ud af det mere. Jeg holder op med at tælle. jeg kan godt for dig. Nej, for jeg har, det her er den tredje eller fjerde episode, jeg er i gang med at optage i dag. Ja, okay. Oven i de der 10'er lagt ud. Den nye, du har lagt ud af 10'erne. Ja, sikkert. Men, men, vi, sikkert. Men cirka episode 13-14 stykker. Så, og jeg har allerede lavet en Infinite EMC-maskine. Dog virker den af helvede til, fordi at min masterate ikke er hurtig nok. Gå nu væk, din klamme zombie, John. Tak. Og så er der ikke strøm. Jeg er tæt på at løbe til tør. Det er altså også lidt en afføring. Ja, det er det da. Hvad står FP for? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Det er bare, der er en server, jeg har added to favorite på DC Commander. FP Gaming UK. FP? Altså, jeg synes næsten, det er bare et S, men okay, hvad nok. FPS. Jeg er jo meget morsom at gøre her. Jeg kan godt stå for noget, jeg ikke kunne tale mig om. Oh god, Luki. fuck, jeg har et problem. Ja, jeg har også et problem. Jeg kender dig. Nej, mit problem er sådan set bare, at jeg sidder i samme Skype-samtale, som du er i. Ah. Det er sådan set ikke så. Min problem er, at der er ikke gummi nok. Og med det, så må jeg gerne misforstå den. Fordi... Jeg kan godt misforstå. Ja. Åh, oh god, det var ikke 100% gennemsigt. Gennemtænkt. Det er en misforståelse. Ej, det lød ondt. Var det ikke ment ondt? Nej. Ja. Det var det faktisk ikke. Det endte det bare. Sorry, du er judge. Jamen, jeg vil totalt meget judge. Du er en judge. Det er en serien judge. Nej, jeg tror, jeg stopper den her. Åh, oh god. Bible Tag. Hvad var det, jeg ville spille? Ja, det kan jeg sgu da ikke vide. Vi ville spille Battlefield. Den tager vi lidt igen. Nå ja, det var Rising Storm. Hvad? Det er et godt spil. Hvad? Det er et godt spil. Lucky, hurtig hovedregning. 14 gange 6. Jeg er meget, meget dårlig til sådan en hovedregning. Nej. Fordi jeg er langsom. Jeg skal bruge over en stack i hvert fald. Jeg ved ikke hvorfor. Men i mit hoved er der ikke nogen, der hedder hurtig regning. Det er sådan... en efter. Jamen det er meget... Ja, det gælder to, det er rigtigt. Jamen er det ikke meget nemmere at regne et herrelangt regnestykke, som tager 5 minutter, end det er at regne et regnestykke, der skal tage 1 sekund? Sådan, hvad er 4 gange 3? Tal. Hvad er 784 gange 4? Divideret med 2 gange med 17. 2 sekunder, og så har man regnet ud i løbet af en minut, og så sådan, hvordan fanden kunne du regne det ud? Hvad er 4 gange 3? Det ved jeg sgu da ikke. Sådan hænger det i hvert fald sammen. Hvad sagde du regnestykket var? Ja, det ved jeg jo ikke. Okay, 6 gange 7. 6 gange 7? Åh,
Nej, ikke det. 6 gange. Når du har alle tabt, så kan jeg tage lommeregneren frem. Come on, come on. Fuck you. Kom nu, alt tab. Alt tab. Lige. Ah. Nu har jeg glemt, hvad min regnestykke gik ud på. Okay, vi skal bruge 6 af dem der. Altså, jeg ved, sådan her. Og det skal vi gøre 14 gange. Så 6 gange 14, Louis. 6 gange 14. Skal jeg tage det på min egen lommer, eller? 84. 84. Ja. Okay. Du ved, 60 gange, eller 6 gange 10, 60, og... Ja, men jeg gider ikke at regne. 14. Ja. Ja, så er det jo 24 oveni. Det siger du. Hvis det er, jeg har regnet helt forkert. Det har du. Jeg kan kun regne forkert. Yes. Du er forkert. Det er bare eller noget. På den perverse måde. Ja, okay. Ja, så kommer sådan... Jeg er ikke pervers. Jeg er bare glad for sjove flere kommentarer. Ja, yeah, fordi det er jo slet ikke det samme, nej. Okay, jer der følger med, seriøst. Har jeg ikke lige stået med sygt mange kobberkabler? Nu er de forsvundet. Hvor fanden er jeg smidt det dem sjove hen? Var, jeg fulgte også med på din let's play. Gjorde det? Og hvad? Jeg så... afsnit. Det stod 5 sekunder afsnit 1. Ej, jeg er lykkelig. 3'eren har jeg faktisk set. Jeg er lykkelig. Men det var fordi jeg kedede mig. Hvis det er inden, når jeg ser, hvor jeg bygger maskiner og får smadret monstre og ud og dø helt meget og sådan noget. Det er bare hygge. Det er lidt ligesom at tage en toast. Ja, det er sådan cirka. Jeg burde nok lige smide den. Smule. Jeg er villig til at spille Epoch, men så beslutter jeg mig for at tage Racing Storm. Ja, men jeg magter bare ikke Epoch, fordi jeg er så sk... Ja, det gør jeg ikke. Der er argumentation, dog. Prøv at det. Jeg synes måske, det er en smule plat. Det tager fucking lang tid at få rubber og sådan noget lort der. Og det tager 2 sekunder at lave glasfiberkabler. Hvorfor kan du så ikke bare lave sådan nogle ultra electric circuits tingere? Det er faktisk et ret dårligt spørgsmål. Det er faktisk et ret godt spørgsmål. Jamen. hvad var det du sagde i regnestykket af? 84 eller sådan noget? Yep. Okay, hvad er vi oppe på nu? 78? Så kan vi jo begynde på at lave det, vil jeg sige. Umiddelbart. But fuck the fuck off. 84 er vi oppe på nu. Jeg har jo ingen jordisk chance for at nakke fjenden, hvis jeg lige løber ind foran mig, vel da? Og jo. Og mange, det var 14, jeg skulle have lavet. Så vi skal lige brænde 14 stykker jern. Jamen, hvad laver jeg? Er jeg helt væk på drugs eller noget? Ja. Sådan cirka. Dinger, dinger, du, kukker du, som en dusch. Er du en dusch, eller vil du være en dusch? Du er en dusch. Okay, fint. Nå, men jeg hørte ikke, hvad du sagde, så tænkte jeg bare, nå, hvad fanden. Hvor tæt er jeg på at løbe tør for strøm? Det kan godt holde et par minutter. Før vi tager en af ekstra, så vi er optaget. Og det vi har stadig lidt tid igen. Nej, jeg har glemt. God. Hvad har du glemt? Jamen, jeg glemmer bare, at jeg har fjernet sådan en opgang. Nå, lad os se. Ja, den er gået fuldstændig kuk. Den er helt udskidt. Hold nu kæft, hvor har vi lavet meget blaze powder nu. Eller hvad hedder sådan noget? Blaze, en blaze stave. Sådan noget ting. Altså, pointen var egentlig, at den ikke skulle få overflow. Det gør den så rimelig hårdt alligevel, fordi den slet ikke kan følge med. Hvad jeg tror faktisk, der skal stå sådan her. 3, 1.
PB, au. Hey, jeg har lyst til en PBSH. Skift 12. What? PBSH 42. Eller PP... PPS 42. I don't know. Kan vi ikke bare kalde den Pepsi? Nej, men du ved, PBSH 41, det er den, vi alle kender. Men der er et våben, der hedder PPS 42. Det ser bare sådan... Det ligner en mere CQC-udgave af den. Lut. Hvad sker der for, at det er en CQC-udgave af et våben? Og så har det, og så er det højere tal. Det giver mig. Altså det sjove var. Det sjove var faktisk. Ha! Det var bare mega morsomt, var. Altså det sjove er, at grunden, det tror jeg faktisk er en rimelig god grund til, at de har et våben, der kun fungerer på en range, der er 10 meter. Det er fordi, de havde så mange mænd i anden verden, at de havde ikke nogen strategi. De gik bare hårdt på hårdt. Hårdt på hårdt, som man siger. Altså, de tog bare alle deres mænd, og så gik de i charge. Derfor mistede de halvdelen af deres her i 2. verdenskrig. Yes. Sådan kan man, sådan kan man jo også være retideret, en retideret unge. Ja, det er russerne. De har lidt nok på lidt for meget vodka. Ja, de er helt væk på vodka. Nu har jeg glemt, hvordan man laver det der. Nå, jo, det er sådan. Du er stød. Men altså, jeg er lidt retideret. Lidt? Er det tysker? Ja, det er kralder. Så for satan. Au, jeg blev skudt. Det er ikke fair. Fuck, den her PBS var dejlig. Det er bare sådan... Det er mit ansigt faktisk også. Jeg har helt lyst til at tage den ned i bukserne. Måske lige knap. Tæt på. Ja, tæt på. Ved hvor... Der. Jeg kan ikke nå op og nå mit dims. Mit dims, ja. You know. Du lyder sådan... Slet ikke som en pædagog. What? Eller pædagog, som man siger. Du kan ikke kralde nemlig selv være en pædagog. Pædagog. Det er Peter. Ej, hold. Det er Peter, der. Sikkert nok. Au, er du tysk? Au. Ja, han er totalt tysker. Det er fordi, jeg lige har været på tyskernes hold, så skiftede jeg til russernes. Og nu kan jeg ikke kalde... Nu er det kralder nemlig ulækkert. Det var sat nemlig ulækkert. For fucks. Men du er bare resteret, det er jo ikke min skyld. Sådan der. Så er der sgu smæk på linjen. Sådan der, jo. Nu kan jeg godt vende ledningen den rigtige vej. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og nu burde det virke. Jeg siger ikke, at den der virker bedre, men strømmen burde virke nu. Fuck, den bliver bare tappet med det samme, mand. Kan den her køre? Jo. Og se, det kan godt være, at vi kører der helvede til. Men nu kører vi altså med low voltage. Sofaen. Det er forholdsvis vildt i forhold til, hvor lidt at vi er gået ind for maskiner og strøm og sådan noget. Og vi er faktisk også nogenlunde ved at være der. Er det ikke noget med, at man kan lave en extractor? Fuck, den er jo billig. Sådan en skal vi da lige have. Vi skal nu bruge den. Og det kommer til at se i næste episode, hvad fanden vi skal bruge den til. Sådan en der. Sådan der. Har vi et eller andet liggende? Nej, der er vi ikke. Super. Hvad mangler vi? Ting og sager. Det vil du ikke vide. Det vil jeg faktisk gerne. Nej. Eller, ah, okay. Ikke når du ser det på den måde. Så tror jeg ikke, jeg har lyst til at vide det. Hvad laver du? Sidder med sådan en hvad hedder den? Emils gamle Er den brugt? Nej, hun er brugt. Ja, okay.
Men så sig den ordentligt for at det skal lyde godt. Nej, jeg sad, du ved sådan en, jeg havde sådan en nu. Jeg en ved som ikke. far var blevet taget med i Tyskland. What? En lommekniv? Ja, sådan en, eller en lommekniv, men ja, okay. Du ved sådan en med gaffel og knive og sådan nogle ting. Og så ser det en sjov lyd, når du sådan skubber gaflen hårdt på en, så giver det sådan en lyd, hvis du forstår, sådan hvad jeg mener. Boing! Ting. Sådan en, som en, hvad hedder sådan en stemmegaffel siger. En stemmegaffel? Er ikke det, det hedder? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har aldrig sådan guitar. Hørt ordet stemmegaffel. Stemmegitar? Det var jeg tæt på at sige. Stemmegaffel, hvad fanden er det? Gaffel. En gaffel, okay, super. Det er en stor fed beep. Nå. Ja, det er jo altid godt, kan man sige. Anti-tank soldier, han løber bare med en eller anden total 50 kaliber. Bøm! Kabøm! Og machine gun. Ja. Rifler smager godt. Jeg har lige opdaget, at jeg har lavet fejl. Har du nu kommet til at slette alle optagelserne igen? Nej. Så vil jeg begynde at græde. Virkelig, det var... Det betyder jo allerede. Tæt på. Tæt på. Hvem fanden kommer jeg ind og vender den der? Jeg skal have vendt en enkelt. Jeg skal vende sådan en pipe, der vender forkert. Ja, yeah, you know. Klamme ærger, gå nu væk! Åh, så er vi over tid, har de opdaget. Åh, oh, god, jeg magter det ikke. Sådan. Nu ved jeg, hvad det var, jeg skulle bruge den der ene dims til. Har jeg stadig den? Burde jeg ikke stadig den? Jo, der. Nå. Men jeg tror faktisk efterhånden, vi er ved at være der. Vi kan lige hurtigt, lynhurtigt, få lavet en gennemgang af, hvad fint vi fik opnået den her episode. Fordi I tænker bare sådan, wow, det her var en mærkelig episode, det gav ingen mening. Jo. Vi fik lavet alt det her. Det ser rimelig kompliceret ud. Det er rimelig smart. Det er masser. Vi har fået etableret strøm. Det er skide smart. Den her fungerer optimalt nu. Det I så mangler, det er noget overclocker shit. Den her er ikke med strøm, fordi det er nat. Så derfor skal vi lidt sove. Og mens jeg sover, så siger jeg bare, tak fordi I så med, vi ses næste episode, hej hej.